taknemmelig og nysgerrig. Det er sådan set det. Ellers er der ikke rigtig nogle ting, der gør dem bedre end andre. Men taknemmelighed og nysgerrighed, det er sådan set det. En ting er teknisk kunde, kreere gode drinks osv., men en anden ting er at være en vært. Folk kommer ind i dine omgivelser, dit hjem, og så få dem til at føle sig velkommen. Om det er en gruppe på 6 piger, eller om det er en businessmand, som sidder alene og har brug for nogen at snakke med, eller en, der bare skal lade sig være alene og have noget stærkt at drikke. Det er læse dine gæster og være en god vært. Noget, de husker. Og det kan enten være en oplevelse, sådan ren gæsterelation, eller også kan det være en oplevelse på drinken. Det er sådan, hvad de vægter, men noget, de husker, og noget, de føler sig bekvemt med. Men noget, de kommer tilbage fra, hvor de tænker, det stikker ud, det kommer vi tilbage fra at prøve igen. Og ja, jeg håber på, at jeg kan komme med det plejer jeg i hvert fald at gøre, med et overraskende element. Jeg laver altid cocktails, som bygger på klassiske principper, og så har jeg altid et element i, som er uforudsigeligt. Og det kan enten fejle eller vinde. Det er aldrig en mellemting. Enten fejler det fuldstændig, eller også vinder det. Og jeg satser på, at den rammer den her gang også.